Velkommen til den her video. Og nu er det jo episode 2, hvor en skal have buksevand. Og det er ham. Og det er mig. Og nu skal vi lige se en, der synes, det er så sjovt, at han er ved at dø af grin. Hold, hvad skete der dør? Og så skal vi også se en til, for hvem man slår en fis. Nå, men den, der skal gøre det, det er simpelthen de her to, der dør af grin. 3. Kom, nu skal vi ud på toilettet. Kom så. Kom så. Prøv at se, det her vand, vi har taget. Vi har ikke. Vi lader sig. Men husk, ja, man skal ikke, man viser ikke, Ja. man viser ikke et nummer. Så Vilas. Nej, er du klar? Det bliver en sjov oplevelse. Nej, Willem, du holder. Det var vådt der. Og det er underbundserne, ikke ballerne. Lige sokkerne af. Ikke i ballerne. Men hvad, skal Vilas nu på sit andet sæt tøj nu? Nej, det er mit tøj. Nå, okay, så han har noget tørt derinde. Ja. Er du frisk? Nej. Tror du ikke, du skal tage din trøje af? Ja, det tror jeg er en god idé. Skal jeg lige tage den? Nej. Kom så, Vilas. Så. Du hælder det i. Nej, Willem, du hælder lige trøjen af. Fordi du bliver den. Så. Sådan. Så. Kom. Jeg skal kunne se. Jeg synes... YouTube. Lad dig i din hånd, fordi ellers bliver din trøje helt våd. Willem, hvad siger du til at holde, hvis du tager din trøje af? Jo, du holder. Nej. Hvordan har du det nu? Jeg synes godt. Film mig. Og så ham, der er bare død af grin. Han er lige her. Nu har han lagt sig ned. Ej, for det. Ja, lyk. Ja, jeg skal også med. Mila, jeg skal også skifte tøj. Her. Så kan jeg. Hej. Mila, vi skal skifte tøj. Jeg vil også helt blød. Jeg fik både sokker. Og så. Hej! Ja, det var så ham, den anden, der bare døde af grin. Farvel. Farvel! Farvel! Og vi ses i næste video!